Hej alle sammen, det er Anders fra arbejdsgruppen under Fællesvirke, og jeg står her helt centralt i byen på det vi her lokalt kalder for Kirkemarken. I dag, som I kan se, så er det egentlig bare en stor græsmark, men forhåbentlig ikke ret meget længere. Vi er nemlig rigtig godt i gang med at få samlet midler ind til vores nye projekt, som bliver et samlingssted for hele byen. Det er for børn og for unge og for ældre. Et sted, hvor der er plads til sjov og leg og til fællesskab, til fysisk aktivitet og til egentlig bare at have det rart. Og det er der plads til lige her på den skønne plads her midt i Strandby. Vi skal lige have flyttet B-pladsen væk, så vi kan få plads til kirken. Og så skal vi ellers have bygget op med en friluftsscene eller en formidlingsscene. Det er et sted, hvor der kan være foredrag, hvor der kan være undervisning på skolen, det kan være en lokal talentkonkurrence, og det kan være, at vi skal have en god sommerfest. Vi skal have en multibane herovre mod Strandgården, hvor de unge de kan få lov til at udfordre dem selv, dyste. Ja, det kunne også være sådan en 45-årig som jeg, have godt af at komme over og prøve kræfter med det. Vi skal have noget legeplads for de mindste, for byens dagpleje, der kan komme herover. Vi skal have nogle områder også for de ældre, nogle med gynge og lidt forskelligt, der gør, at de kan komme ud og udfordre dem selv. Vi skal have nogle grønne områder, vi skal have en stor plads her midt i, hvor der kan være plads til en telt, hvor det er med dispejl eller FDF, hvor de kan have en god weekend. Så der bliver noget for alle her på Kirkemarken, så vi glæder os rigtig meget. Vi er ved at samle penge ind, og snart så får du mulighed for at støtte vores projekt. Og vi er stadigvæk ude og se, om vi kan få nogle fonde til at bakke op omkring. Det tror vi, for vi synes selv, at vi har et rigtig godt projekt her i byen, som kan være med til at gøre noget for vores fantastiske by. Så følg med ind på vores Facebook-side, og vi snakkes ved. Hej!